Hej, mit navn er Søren, og jeg kommer fra Napoleon. Hos XL-byg i 2020 her, der har vi nu fornøjelsen at kan præsentere vores Rogue 525. Og på Rogue-serien her, det er jo Napoleons nyeste grill-linje. Og udover at være smart i designet, så er det super nemt at vedligeholde. I kan se, at den grill her, den er helt sort, sort malet eller med sort emalje. Den er meget nem at gøre ren. Og derudover så har vi markedets bedste garantiprogram. Og grillen her er også rigtig nem at samle. Der følger faktisk et universalt værktøj med, så man både kan vedligeholde grillen med, men selvfølgelig også samle den. Og sidebordene her, de kan slås ned i begge sider, hvis nu konen synes, at grillen er lige rigeligt stor. Hvis vi kigger ind i grillen her, så vil I se, at vores varmehylde her, den giver næsten et helt ekstra grillareal. Og heroppe kan man jo lægge nogle bagte kartofler eller noget flyt, hvis man vil det. Vi har støbejernsrist i grillen. Og resten her, den er lavet sådan, at man kan vende den om. Så er der en lille smart feature her, at den er undersinket. Så hvis man har en kylling liggende her, så vil fedtet løbe ud her og løbe ud i siderne. Og når det løber her, så vil der boble, og det vil give en masse lækker aroma, så det dufter rigtig godt omkring grillen, men det er også med til at give lidt ekstra grillsmag. Kigger vi ned i grillen ellers, så har vi selvfølgelig Napoleons Searplates. De er lavet i 304-stål, og 304-stål det er det bedste stål, vi bruger inden for grillindustrien. Og de her Searplates, der er der hele 5 års garanti på gennemtæring af rust. Kigger vi lidt længere ned, så har vi også brænderørene. Brænderørene er meget nemme at tage ud og vedligeholde, og det anbefaler vi, at man gør hver halvår. Og de er også lavet i 304-stål, og der er der hele 10 års garanti på. Og hvis man ellers kigger på grillen her, så kan man jo se, at grillen er stor. Der er masser af grillplads på den, og det er virkelig til grillentusiasten. Jeg vil sige sådan, at man kan godt bruge den til en familie med 2 personer, ja, helt op til en 7-8 personer. Jeg ved godt, så mange familier er nok ikke så store, men er man nu 4 personer, og man får en ekstra familie på besøg, jamen så vil jeg godt udfordre på, at man kan sagtens lave rigtig meget af maden herude på. Og til de 2 personer, jamen hvis man er rigtig grillentusiast og gerne vil lave det meste af sin middag herude, jamen så har man masser af plads. Som I kan se her, så har vi 4 brændere, og tænder man nu for de 2 af brænderne, ja, og har de 2 andre slukket, jamen så har jeg indirekte grillning over i den ene side, og direkte grillning i den anden side. Og det giver jo virkelig mulighed for at arbejde med grillen. Jeg kan have noget liggende herovre på indirekte grilling, og herover kan jeg grille en kotelet eller et stykke kyllingfilet eller sådan nogle ting herover. Derudover har jeg mulighed for at slukke for de 2 brændere i midten og kun køre på de 2 yderste. Og det giver mig rigelig mulighed for at få en kylling til at ligge herinde og få sprødsvær på eller få en dejlig grilleoverflade på en kulottesteg. Ønsker jeg lige lidt ekstra varme på grillen, så har jeg mulighed for, når jeg kører indirekte, at give det måske lidt ekstra varme med den tredje brænder og så lægge kødet over den brænder, der stadigvæk er slukket. Den her grill har hele 16,6 kW, og det er altså rigtig varm af en grill, eller rigtig meget energi, den kan få ind af gas i en grill af den her størrelse. Og den er helt nøjagtigt afmålet, så jeg får den rigtige temperatur med alle 4 brændere tændt, og for eksempel også den rigtige temperatur, hvis jeg slukker for 2 af brænderne. Hvis jeg kigger ned i skabet her under grillen, så kan man se her, at der er plads til en gasflaske hernede. Den er godkendt til at have en 5 kg flaske stående hernede, men kigger man længere ned, kan man se, at der er hul bagud, og så kan man altså trække slange og regulator bagud af grillen og have gasflasken stående over bagved, hvis man ønsker at tilkoble en 10 kg flaske. Derudover er der rigelig plads inde i skabet til at have en masse grilludstyr, så det giver virkelig mulighed for til grillentusiasten at få en meget, meget lækker grill. Kunne den her grill være noget for dig, så gå ind på xlbyg.dk. Rigtig god fornøjelse ude ved grillen.